no. Jeg er nu lidt hold. Jeg er tilbage for at dræbe dig. Du har skudt mig 52 gange, så nu er jeg sur. Squid Game. Wake up. A few moments later. Ej, I vinder aldrig over corona, mand. I gør ikke. Nemt. Fucking lort. Oh my god. I kan bare aldrig vinde over mig. Corona, mand. Nu kommer I til at dø. Er det herinde på julekalenderen? Kommer Michael endelig til at dø? Hvorfor er Mette stadig statsministeren? Følg med i næste afsnit.